Vi vender os nu imod nogle af de vigtigste reformer, som EU bør gennemføre i løbet af de næste 5 år. Og til det har vi et særdeles stærkt panel, som jeg gerne vil byde herop på scenen. Det er Thomas Hustrup, COO og direktør i Dansk Industri, Claus Jensen, formand for CO Industri, Conny Hedegaard, bestyrelsesformand i KR Foundation, André Rogaszewski, CEO i Netcompany, samt Alan Pollack, CEO i PFA. Og til at styre denne debat, vil Bjarke Møller komme på scenen. Kom. Goddag, Claus. Skal jeg herovre? Ja, nu har I jo lyttet rigtig meget i dag, så jeg tror også, vi skal prøve at åbne op for nogle spørgsmål fra salen, og det er vigtigt, at I også får lejlighed til at stille nogle spørgsmål til de 5 heroppe, som jo repræsenterer forskellige dele af det danske samfund, og også der I alle sammen er meget engageret i nogle af de forandringer, som præger det danske samfund i dag. Men nu handler det om Europa, de store reformer, som Europa skal i gang med de næste 5 år. Nu har vi fået at vide alle andre talere, at vi kan ikke forudse i fremtiden, en gang i morgen. Men jeg vil insistere på, at vi alligevel kommer op på den store klinge og kommer med nogle forslag til, hvor det virkelig kan betyde noget, også for borgerne i Danmark og også andre europæiske lande, at EU viser karakter. Så derfor har jeg bedt jer alle sammen om på sådan kort 3 minutter at lancere mindst en stor reform, eller i hvert fald et klart budskab, som vi kan tage udgangspunkt i debatten, og så vil jeg også åbne op for spørgsmål her fra salen. Og Thomas, jeg vil give ordet til dig først. Jo. Tak skal du have, Bjarke. Altså nu lyder du som om, at du sådan har sagt, at vi kan bare selv vælge, hvad det er for et emne, vi gerne vil tale om. Har jeg bestemt det? Jeg har i hvert fald fået at vide, at jeg skal sige noget omkring det eksterne. Og det vil jeg så også rigtig gerne. Så det er jeg glad for. Og der kommer man jo til at tænke på, det gør man i hvert fald, hvis man hæver DI-skuffen frem og siger, okay, hvad er det, der betyder noget for dansk erhvervsliv? Hvad er det, der betyder noget for europæisk erhvervsliv på de eksterne linjer? Så kommer der en sagsmappe op, der hedder handel. Handelsaftaler er noget af det, som dansk erhvervsliv har rigtig stor gavn af, og som jo er EU, der forhandler dem. Men så kommer der jo også noget op omkring det indre marked. Hvad kan man sige? Handlen internt i EU, som bestemt også er noget af det, som danske virksomheder nyder gavn af. Og det faktum, at der rent faktisk er en masse ting, som vi kan justere på i det indre marked, og vi kan sikre bliver implementeret endnu bedre at gøre, at det er et arbejde, der bliver ved med at køre frem. Men jeg synes nu alligevel, når du beder os om at se 5 år frem, at hvad er så den vigtigste reform på det her område, som EU kan levere? Det er i virkeligheden måske ikke engang en reform, men det er et arbejde, som sikrer, at Europa står sammen på de her felter. Fordi det er 27 forskellige nationer, som står forskellige steder og har forskellige prioriteter. Men det faktum, at vi har EU, gør jo alligevel, at hvis vi også skal stå sammen på det her felt, jamen så har vi en politisk stabilitet, vi har en økonomisk vækst, og vi har ikke mindst en teknologisk udvikling, som gør, at vi kan blive ved med at være til stede og konkurrere, ikke mindst med USA og med Kina. Det tror jeg sådan set er det, som betyder allermest for virksomhederne, fordi der er nogle globale tendenser, både på det økonomiske, på det politiske, også på det digitale, på det teknologiske, som gør, at der er nogle udfordringer for europæisk erhvervsliv, men der er bestemt også nogle muligheder. Jeg synes, det er dejligt, at der er blevet slået fast i dag, at EU på bedste vis, også på det her område, er dem, som varetager vores interesser, også danske interesser, bedst. Og at vi ikke har andet interesse end et stærkt EU. Men man kan sige, omkring handel, kan det være svært for os at sikre os, at der vil være regimer rundt omkring i det internationale, som vil sikre alle sammen friere handel. Der kan være nogen, som ønsker handelskrig, der kan være handelskrig, der bliver optrappet. Men ligegyldigt hvilken situation vi ender i, og vi ender i en situation, hvor der igen er gode vinde imod friere handel, eller at en handelskrig bliver optrappet, jamen i begge situationer, der er vi i Danmark afhængige af, at vi i EU står sammen og bliver ved med at være en politisk og en økonomisk og en teknologisk kraftcenter på lige fod med Asien og på lige fod med
Kina. Så det tror jeg sådan set er det vigtigste. Men det er klart, hvis vi skal have den kraft og bibeholde den kraft, så skal vi også have et stærkt indre marked. Fordi langt det meste af den handel, der foregår, er jo med vores kollegaer i de øvrige EU-lande, og det er også gældende ikke mindst for Danmark. Så derfor indre markedregler, som rent faktisk bliver opfyldt, som bliver udviklet, men bliver opfyldt og bliver implementeret på lige vis i alle 27 lande, er noget, som burde være ret obvious, men i virkeligheden stadigvæk et stykke arbejde, som jeg nævnte i starten, hvor der kan blive gjort rigtig, rigtig meget til. Hvis vi kan det, hvis vi kan stå sammen på det eksterne, hvis vi kan udvikle og implementere endnu bedre det indre marked, så har vi i virkeligheden også nogle fælles værdier, vi har nogle økonomier, vi har en teknologisk udvikling, som gør, at vi kan være dem, der er i forfront på at levere nogle af de løsninger, som der skal til for at takle de globale problemer, som vi har. Så det tror jeg er den bedste reform. Med de sidste sætninger her, der fik du både flettet Margrethe Vestagers tale sammen med Mette Frederiksens tale. Det var både løsningerne til Europa, men også frygten for Putin, som ønsker at splitte. Da vi stod over for at lave den her debat, der tænkte vi nu, at vi er nødt til at lige at komme op på den store klinge, fordi i 60'erne der var også store forandringer i USA, og John F. Kennedy lancerede deres Man on the Moon-projekt. De kom på månen. Og i Europa har vi også fået Galileo, nuvel, vigtigt satellit-navigationssamarbejde. Men hvis man nu kigger ud i horisonten, så har vi et Kina og skarp konkurrence både med kineserne og amerikanerne, og vi har Putin at forsøge at så splid. Så hvad er vores Man on the Moon-projekt? Det var lidt den dagsorden, vi havde. Og Claus Jensen, har du et Man on the Moon-projekt til os? Jamen, det ved jeg ikke, om jeg har, Bjarke. Altså, jeg synes... Bare lige for at runde det også, som Thomas siger, og det som statsministeren var inde på, altså det indre marked og de fordele, der er. Statsministeren sagde også, vi kan ikke slå os op på fortidens gode ting omkring EU. Jeg tror alligevel bare, det er vigtigt, at vi også husker i talesæt det en gang imellem. Altså, når jeg taler med min søn, som i øvrigt er lærer som industriteknik, det siger alle steder, jeg kommer. Og siger til ham, jamen Thomas, har I nogle problemer med jeres eksport? Så siger han, nej, det er overhovedet ikke en dagsorden. Vi kan eksportere til alle Europas lande, det går fantastisk til, ud på den virksomhed, hvor jeg er i lære. Så er det meget sjovt at kunne fortælle om en historie fra dengang, jeg selv arbejdede på Wittenborgs automatfabrik på det tidspunkt i Odense, og hvor vi havde massive problemer med at få lov til at eksportere, særligt til nogle af de sydeuropæiske lande, som jo havde rigtig meget, mange tekniske handelshindringer. Og der må jeg sige, at hans overgang i dag kontra den overgang, jeg selv kommer fra, ser jo tingene fuldstændig anderledes, fordi vi har oplevet en anden virkelighedsverden. Derfor er jeg også helt tryg ved, når vi spørger medlemmerne af Metal, hvordan ser I på det her med det indre marked? Altså, så er vi over 90%, der synes, det er positivt, langt højere end de tal, I viste på jeres undersøgelse her. Endda når vi taler om frihandelsaftaler med resten af verden, globalisering som sådan, så er der mere end 3/4 af vores medlemmer, der synes, det er godt for deres livssituation og for den virksomhed, de arbejder på. Det, hvor jeg synes, vi har de største problemer her, det er en hel masse. Altså frisørbranchen i Danmark, altså dem, der sidder og klipper hinanden i en rundkreds, har måske ikke det samme syn på, at der er nogen, der har behov for at have frie handelsmuligheder i hele verden, hvis der skal tjenes penge hjem til det velfærdssamfund, vi også gerne vil have. Men det er sådan en helt selvstændig diskussion, som jeg måske ikke skal bruge mere tid på nu. Du vil have, jeg skulle sige noget om Man on the Moon, og her der synes jeg jo, altså, at vi er alvorligt udfordret. Hvis vi ser mod vest, så boomer den amerikanske industri med store teknologigiganter, som bruger massivt mange penge på at trække, både på at trække industriarbejdspladser nu her tilbage til USA, men jo også på at udvikle teknologi til fremtiden. Det samme billede ser vi, når vi kigger mod øst. Kina bruger ekstremt mange penge. De bruger faktisk lige så mange penge på forskning, som hele EU gør til sammen. Det mener jeg er et kæmpe problem. Kina slugte næsten en tredjedel af samtlige robotter, der blev lavet sidste år, og kineserne har en decideret strategi i forhold til at holde produktionsarbejdspladser på kinesiske hænder, eller det de kalder Made in China 2025. Her er jeg bange for, at vi risikerer at blive løbet over enden, fordi vi simpelthen ikke er ambitiøse nok. Vi sætter os ikke strategiske mål i Europa. Vi prøver ikke at lave en mere aktiv industripolitik og en mere ambitiøs forskningspolitik overhovedet i forhold til de
lande eller verdensdel, vi er op og diskuterer med eller kæmpe imod her. Vi har jo godt nok et stort forskningsprogram, og sådan har politikerne det jo tit, så puljer de jo alle pengene sammen over mange år, og så kan de fortælle om nogle gigantiske store beløb, der skal investeres. Og i forhold til EU's forskningsprogram her, så snakker vi om 100 milliarder euro. Det er så godt nok over 7 år, fra 21 til 27. Jeg synes jo, det er en okay start, men jeg mener slet ikke, det er nok, hvis vi skal tage førertrøjen tilbage igen, både på robotter og på teknologi og automatisering. Så jeg mener, at vi skal have kigget lidt frækkere på EU's budget her. Altså, vi bruger langt flere penge i vores strukturfonde. Vi bruger langt flere penge på vores landbrugsstøtte. Altså, selvom vi kan brødføde Europa, jeg tror, jeg hørte statsministeren for måneder tilbage, altså flere gange kan vi brødføde Europa med de, blandt andet med de penge, vi giver landbrugsstøtte. Spørgsmålet er, om det er klogt at belægge så mange penge på noget, som vi jo ligesom havde som problem tilbage i 50'erne og 60'erne, og om vi ikke hellere skulle prøve at kigge på nogle investeringer på noget af det, som vil blive interessant om 5 og om 10 år. Så synes jeg også, der er for mig, at det her med, at medlemslandene ønsker at geografisk fordele pengene, det kan man måske godt forstå, fordi her der er det jo sådan også lidt hver land mod alle, eller hver land mod hinanden, når pengene skal fordeles. Men der tror jeg nok, vi skal være en lille smule koldere i EU-systemet, og så ligesom pick the winner i forhold til de lande, som er længst frem, og så prøve at få dem til at blive lokomotiver i et fremtidigt Europa. Så ja, måske så lige den sidste ting. Altså, jeg tænker også, at i dag, der er vi jo ikke længere førende på solceller. Det har kineserne fuldstændig overtaget. Altså, der er nærmest ingen arbejdspladser i solenergi i Europa. Men det betyder jo ikke, at vi så på europæisk plan siger, så behøver vi måske ikke at støtte det lige så meget, som vi støtter vind. Man kan jo sige det sådan med lidt smil i stemmen. Altså, her deler man sol og vind lige på rigtig mange områder, når man skal bevilge kroner ud af EU-systemet. Men når vi har 500.000 arbejdspladser på vindenergi, vi har 0 på solenergi, og alligevel så sætter man de to teknologier stort set ens, når man behandler dem i Europa. Der kunne man måske også godt sådan tage et lidt mere, altså what's in it for us, syn på det her, når vi kigger på støttekroner. Så jeg mener, vi skal rykke langt flere EU-penge over til fælles forskning. Vi skal skabe en ambitiøs industripolitik i EU, som kan matche den kinesiske Made in China 2025. Vi skal sikre os, at pengene går til den bedste forskning, og ikke kommer til at virke som en slags solidaritetspenge til EU-landen, som klynker højest. Og så skal vi endelig sikre os, at pengene går til erhvervsrettet industriel forskning, som kommer til at gavne europæiske arbejdspladser. Tak, Claus. Og jeg tænker, at det giver bolden lige direkte videre til Connie Hedegaard, fordi vi taber så også på, ikke kun på solceller, men vi taber også på batterier til de nye elbiler, kan der se ud til kineserne. Og vi er helt bagud, så hvad kan Europa det hele taget levere på klimafronten? Altså allerførst, jeg er 100% enig i alt, hvad Claus sagde om innovationsdelen. Og ja, jeg mener, at det der med klimaet, som har været nævnt mange gange i dag, og det er godt, men det skal gøres til noget, der er fuldstændig integreret i sådan den nye fortælling om Europa. Og jeg vil ikke gå så meget ind i, hvordan det skal ske. Altså, der er lidt en tendens til, at vi sætter de der mål, og så er det sådan lidt hist og lidt pist, og en gang imellem, og når der ikke lige sådan er noget andet, og når det popper op, så skynder man altså også at gøre noget. Det jeg mener er, at det skal være en integreret del af fortællingen om Europa, det skal integreres i vores økonomi.
Det er altså noget, folk går op i. Her skal vi bruge teknologien positivt og gå ind og sige, jamen prøv at høre her, i Danmark har vi faktisk svaret på det. Jeg elsker, når Claus taler om sin søn som industritekniker, og at du elsker robotter osv. I hvilket land har man en fagforeningsboss, der siger, at han elsker robotter? Altså, det findes jo ikke. Og det er jo, og det er fordi, vi skaber flere arbejdspladser i Danmark ved hjælp af robotter. Vi skaber mange flere arbejdspladser i Danmark ved hjælp af robotter, og vi skaber også dygtige unge mennesker, som rent faktisk bliver videreuddannet. Vi har faktisk nogle ekstremt gode kompetencer i forhold til at flytte vores arbejdsstyrke. Det skal vi belære de andre lande om. Måske endda i virkeligheden lave et center for den slags Europa, lave noget lovgivning på området, hvor vi så kan investere i, hvad skal folk lave, når de ikke længere sidder i et callcenter? Fordi det er rigtig, rigtig mange mennesker faktisk bekymret omkring. På hele sundhedsområdet, kunstig intelligens. Ja, kunstig intelligens, det lyder så frygteligt, når man siger det. Men tænk nu, hvis vi kunne lære, ved den region i verden, der begyndte at forske i at kurere kræft på tværs af landegrænser, at vi rent faktisk samlede vores kræfter i det i Europa, og rent faktisk satte en retning for det, at her opfinder vi faktisk nye ting ved hjælp af kunstig intelligens, som er til gavn for vores befolkninger. Og jeg kunne blive ved, altså med hele forsknings- og innovationsdelen, i stedet for at vi er 27 lande, så er der rigtig, rigtig mange områder, hvor vi rent faktisk kunne lægge fælles kræfter ind med konkrete resultater selvfølgelig, på en etisk og forsvarlig måde. Det skal vi også lovgive omkring. Og så sidst, når vi så har bygget alt det der op, så skal vi jo kunne forsvare det. Altså Putin, ja, men i det hele taget, altså hvad er det, der er den største fare for os lige nu? Det er faktisk sådan noget som cyberkriminalitet, industrispionage og den slags. Det er voldsomme udfordringer, vi står overfor, og dem kan vi heller ikke løse alene. Altså vi har et estisk center for cyberkriminalitet, det er ikke særlig stort. Altså vi burde gå ind, det her skal vi også løse i fællesskab, og der skal vi have konkrete resultater. Som vi kunne sige, nu er Europa meget mere sikkert. Jeg tror, hvis vi sælger den med sådan helt konkrete eksempler på det, så tror jeg, at de unge mennesker og rigtig, rigtig mange europæere vil sige, der er sgu da en værdi i det der. Der er en reel værdi i det der. Og jeg ved ikke, om det er én digitaliseringsreform. Det er nok i virkeligheden på tværs af de her områder. Men digitaliseringen spiller en meget klar rolle, for vi kan gøre det på grund af digitalisering, uden at skulle gøre så stor en indsats som før. Jeg er glad for, at du også nævnte de gule veste, fordi det, under alle de her overflader og projekter for fremtiden, der ligger der også noget, der gør ondt hos nogle mennesker, og der er også nogen, der føler sig udfordret. Og vi føler også, at vi er udfordret globalt af andre konkurrenter, som måske tager teten, hvor vi burde være med stadigvæk. Men uden kapital, der kommer vi ingen vejen, Allan Pollack. Og du arbejder jo med noget af det vigtige i det her maskineri også. Hvordan skaffer vi kapital til det her? Og I kan tillade jer også nogle gange at tænke langsigtet, og det er jo også udfordringen her. Det er store dagsordner, som hvis der skal investeres i nye teknologier, eller lad os bare sige en elbilrevolution, eller og så videre. Der er jo rigtig mange investeringer, der skal til for, at det kan lade sig gøre. Så hvad er din reform? Ja, det er jo svært at tale finans sådan midt i diskussion om grådighed og gule vester og sådan noget. Så jeg er nok klar over, at på en god dag, så er vi jo en kedelig sektor. Og på en dårlig dag, så er det vreden, der kommer herfrem. Så hvorfor er det vigtigt med finanssektoren? Og det tror jeg, vi skal arbejde lidt på. Der sker jo to ting nu. For det første er den her enorme tillidskrise, der er omkring finanssektoren. Vi er jo godt klar over, at som bred sektor, at uden tillid, så har vi en kæmpe udfordring. Og derudover kan jeg ikke lade være med at knytte det lidt sammen til vores diskussion omkring Brexit. Fordi i Europa har og er finanscentrum, det er jo ud af London. Og så kan man sige, nå ja, hvis det ikke er, does it matter? Og der skal jeg hilse at sige, ja. Finans er en global ting. Penge glider globalt. Du låner dem, du investerer dem, så videre globalt. Og der er en risiko for, at Europa melder sig lidt ud af det, i forhold til, hvad vi har været vant til. Der er mange ting omkring den struktur, vi finansmæssigt har bygget op, lidt ud af UK, som vi ikke skaber usikkerhed nu. Hvad skal der ske fremadrettet? Og det er vigtigt for hele Europa. Prøv bare at se. Prøv at nævne nogle kontinentaleuropæiske finansvirksomheder. Vi kan lige huske Deutsche Bank, der har en endnu større krise end Danske Bank. Og så er der BNP, der har fået den største bøde, der er givet overhovedet. Og ellers ligger de og er, om jeg så må sige, ubetydelige i international sammenhæng og har et nationalt fokus. Det vil sige, at vi har altså en risiko for nu, at man går over og siger, jamen der skal skabes en tillid, og skal vi ikke bare koncentrere os om lidt indlån og lidt udlån, og så lade det være det. Og har min stor fare for det europæiske erhvervsliv, og i høj grad det danske erhvervsliv,
er jo i den grad afhængig af det finansielle kredsløb, som er meget, meget mere avanceret end indlån og udlån. Det har vi en enorm fordel af, at der både skabes investeringer til nye initiativer, til spændende idéer, virksomheder modnes, sælges i næste faser til nye investorer osv. Avanceret finansiering er også ekstremt vigtig. Vi lever jo, banker kan jo ikke finansiere langt længere. Det kunne de ikke i den regulering, der er kommet efter finanskrisen, og det vi kalder Baselreguleringen. Det vil sige, at noget, vi har taget lidt for givet, er på vej til at blive sat lidt ud af kurs. Så jeg mener, at reformen i Europa, det kan godt være, at det lyder kedeligt, men det er at få skabt en tillid til finanssektoren og være sikker på, hvad enten det sker i samspil med, hvad der bliver i London fremadrettet, eller det bliver ud af Europa, sikre, at der er både noget, der kombinerer professionalismen og en global deltagelse i finansmarkederne, og den tillid, som jo sagtens kan knyttes til nogle af de emner, vi havde her. Altså det, vi kalder bæredygtig finans, sustainable finance, det, vi kalder digital finansiering, det, vi kender herhjemme som stærke pensionsreformer, som har gjort, at den enkelte borger kan se, at jeg er med i de finansielle kredsløb. Det drypper også på mig, når det går godt. Det har EU en stor opgave i, og jeg er godt klar over, den trækker jo ikke stemmer. Den er kedelig, men den er meget, meget vigtig, og vi tager den ret for givet. Og det tror jeg, vi skal virkelig arbejde på, fordi ellers så bliver det område jo også kørt uden om Europa, og andre vil tage hånd om det. Nu har I fået lejnet nogle reformer op, og nogle mulige ting, hvor indsatsområder vil også sige, genoprette tilliden til finanssektoren, det er jo også en stor udfordring. Men der er lavet en masse reguleringer, og det er vigtigt, at vi også sikrer, at der kommer investeringer. Vi har set i Europa et dyk i investeringerne efter finanskrisen, og vi har set nogle områder, hvor der er nogle udfordringer. Vi har set nogle lande, der ikke investerer så meget, som de måske burde gøre. Tyskland og Holland og andre lande har måske sænket lidt på niveauet. Og vi kan se, at vi har nogle ekstremt store behov på nogle områder, nogle udfordringer, globale udfordringer, vi står overfor. Så bare sådan i forhold til den her med, hvad er det, der skal prioriteres i budgettet, som Claus rejste? Hvis I nu kigger på det budget, der er, hvordan vil I så prioritere pengene? Og mens I svarer på det, og I skal gøre det ultrakort, hvad er det for nogle ting, I vil topprioritere? Så vil jeg godt åbne op for spørgsmål fra salen, så der er nogen, der også kan markere hernede, så jeg vil prøve at holde øje. Og vi har to mikrofoner. Så at yes, godt. Så nu, hvad skal der prioriteres? Og du kan få lov til at starte, Thomas, og så kommer Claus på bagefter. Jamen, jeg er set meget enig i, at hvis man skal vælge en topprioritet, hvor der skal flere penge hen til, så er det hele innovationsdagsordenen, innovation og udvikling. Der, hvor vi kan bruge kompetencer på tværs af landegrænserne inde i EU, og hvor vi kan skabe nogle miljøer, som kan være med til at sikre, at det er fra denne her region i verden, hvor den nye teknologiske udvikling kommer fra, og også den nye produktudvikling kommer fra. Det synes jeg er number one. Man kan sige, ja, vores samfund er ikke særlig afhængig af landbrugsstøtte, og derfor er det også nemt fra dansk side at sige, at det er på landbruget, man skal skære. Men jeg synes, når man kigger ind i nogle af de udfordringer, som især også Connie var inde på, så er det ret evident, at det er inden for den dagsorden, der handler om innovation, hvor der primært skal skrues op for de økonomiske midler. Mm. Claus? Jeg har sagt det, jeg vil sige om det her. Men jeg, nej, du må have lidt mere. Jeg vil hellere lige gribe fat i nøgnen, inden det ikke får, altså inden noget vrøvl ikke forplanter sig til en sandhed. Fordi nu er der nævnt det her med de gule veste flere gange. Og det er jo rigtigt, i Tyskland, er der rigtig mange lønmodtagere, der arbejder til 8,45 euro inden for rammerne af reglerne. I Frankrig er der rigtig, rigtig mange lønmodtagere, der arbejder for 5 euro. I Frankrig fik de så 970, tror jeg, indtil de gule veste kom på banen. I London, der går folk og arbejder som portier i hoteller for ned til 2 engelske pund i timen. Har vi det i Danmark? Altså jeg siger bare, inden vi begynder at sammenligne os med en gang vrøvl, for det er der nogen, der har politisk interesse i det her. Det irriterer jo min lever af pommeren til. Og så finder man jo så heldigvis nogen nede i Sønderjylland, eller heldigvis, det er jo dybt beklageligt, at det kan lade sig gøre at trække nogen herop fra Filippinerne og behandle den sådan, som de har gjort. Men var det inden for rammerne? Nej, det var det jo ikke.
I givet fald, hvis de havde aflønnet dem på absolut laveste niveau inden for rammerne, havde fagbevægelsen så haft værktøjer til at hjælpe dem? Ja, det havde vi. Vi har de stærkeste værktøjer nærmest i Europa, nærmest i verden, til at undgå den her slags ting. Så kan de gule veste opstå for lønmodtagere, der er på arbejdsmarkedet i Danmark, hvis ikke lønmodtagerne selv ønsker det, eller hvis ikke fagbevægelsen ikke passer deres arbejde. Nej, det kan ikke lade sig gøre. Så det her med de gule vester i Danmark, og det kan ske, og det er noget frygteligt, det er det rene nonsens. Fordi sådan er vores samfund, ikke? Vi har fået et fantastisk samfund i Danmark, fordi vi har haft en dansk arbejdsmarkedsmodel, som har forhindret alt det, som de nu kæmper imod i Tyskland, Frankrig, Spanien, England, og det kommer de også til i de lande her. Men det er bare ikke tilfældet i Danmark. Så vi skal lukke en reform, så vi skal passe utrolig meget på, ikke at komme til at gøre det til en sandhed, fordi man ikke ved bedre i Danmark. Ja, men vi taler ikke om det. Nu taler vi om Europa. Så skal vi have flere penge til forskning, som jeg sagde. Nu taler vi om Europa, og de gule vest har faktisk spredt sig til her EU-lande. Men vi taler jo her om måske, at du har fat i en ny reform, nemlig at udbrede den danske arbejdsmarkedsmodel til andre europæiske lande. Var det det? Ja, i hvert fald, vi vil starte med udbredningen i Danmark, for jeg kan høre, der er mange, der ikke ved nok om det. Godt, vi hopper videre. Ja, bare lige, altså, jeg mener jo også innovation og at få de store poster i øvrigt på EU's budget til langt mere at blive målrettet der, hvor EU's strategiske prioriteringer er. Det er altså, det er ikke flere penge i sig selv, det er bare en klogere måde at bruge pengene på, og det vil give mere mening for mennesker. Så det er givet, men der er jeg altså bare meget enig med, hvad der blev sagt tidligere. Jeg tror, det var bare Sajko, der sagde det. Altså, Danmark bruger lige nu næsten al sin forhandlingskapital på at holde budgettet nede, når nu englænderne går ud, så må det endelig ikke stige. Og det er super ærgerligt, fordi en række af de lande, der kæmper for det, det er dem, der skulle sørge for, at vi fik en smartere måde at bruge EU's budget på. Så når du spørger, hvad er det, sådan det første, der skulle gøres med den der budgetdiskussion, det vil være, at blandt andet et land som Danmark begyndte også at bruge noget politisk kapital på at bruge budgettet klogere, og ikke kun hele tiden bruger al sin kapital på, at det endelig ikke må stige. Klogere. André? Ja, men jeg synes, at forskning og innovation, det er jo blevet sagt, og det skal selvfølgelig specificeres i konkrete eksempler, som jeg også sagde før, så der kommer noget værdi ud af det, fordi det bliver så forskning og innovation. Har vi ikke sagt det i 20 år? Hvad betyder det egentlig for den helt almindelige borger? Så tror jeg en anden ting, som jeg også var inde på, altså det her med at få skabt tillid til det europæiske system, og også at forsvare det europæiske system. Ja, men budgettet? Hvad skal der vil jeg bruge flere penge på det. Også, også i forhold til kommunikation og alt det her kamp mod fake news, kamp mod cybersecurity. Ja. I det hele taget kamp om at udbrede det demokratiske budskab. Jeg synes ikke, vi gør det godt nok. Og det kan godt være, det er, fordi de politiske, eller den politik, der føres i Europa, ikke når helt ud. Men så skal vi have den til at nå ud. Mm. Og det er først nu, efter et Brexit, at vi ser den her tilslutning i Danmark. Mm. Den kom jo ikke. Den er jo ikke kommet på grund af noget andet. Det bilder jeg mig i hvert fald ikke ind. Altså det er ikke fordi politikerne i Europa er blevet dygtige til at kommunikere deres budskab. Og det er fordi, vi har en krise i England, at den her tilstrømning af Europa, mere europavenlighed er kommet til i Danmark. Mm. Og det kan ikke være rigtigt, det er den eneste måde at gøre det på. Så vi er nødt til at bruge det budskab bedre. Det skal vi bruge penge på. Allan, hvad skal vi prioritere i budgettet? Jamen, jeg tror, at for at binde en tråd med nogle af de ting,
sektor har været en af de drivende for at skabe ekstra og nye job i Europa. Og altså, det er rigtigt nok, det er ikke nummer et, hvis man er ved at gå fallit i Grækenland, men det er jo ikke sådan, at resten af Europa ikke har optaget det her, blandt fordi de har betalt prisen for skovbrænde i Spanien, og hvad det nu kan være. Så altså, jeg tror, at det her, det kommer op, men det vi kunne gøre, vi kunne være dygtigere til at pulje vores innovationskræfter i Europa, det er jo det, kineserne gør. De sætter sig nogle mål og siger, at vi vil være dygtigst på A, B og C og D og Q, og det kan vi normalt ikke lide, men der er faktisk inde med Claus i, tænk hvis vi en gang imellem sagde, på de her tre områder, der vil vi om 5 eller om 10 år, der vil Europa være verdensførende på det her. Og så bare en sidste ting. Sten Gade nævnte den folkelige del. Det der jo er fordelen ved det her, fordi du har jo ret i, Andrea, at det handler jo om at få mennesker med. Men fordelen ved at gøre det her grønne omstilling til sådan en fællesnævner, det er jo, det har det med det lokale at gøre, det nationale og det europæiske niveau. Det har med business og industri og erhverv og job og vækst, individer, og altså, det har ligesom både på altså, den ene og den anden måde, der kan mennesker se sig selv i det, hvis vi gjorde det til sådan en fælles fortælling i Europa, helt fra individniveau til, hvordan vi skaber vores vækst til det politiske på alle niveauer. Så det har altså lidt det at godt kunne få mennesker til at se, wow, det der vil jeg gerne være en del af, det der vil jeg være stolt af at leve i, og som sagt, det er noget andet end det kinesiske samfund. Ja, okay. Er der en kort? Vi skal lige have et spørgsmål til. Jeg tror ikke, at vi så langt væk fra Man on the Moon hænger sammen med bæredygtighed og digitalisering. Jeg ser, at de to ting går meget tæt sammen, og det kan skabe appel til unge mennesker, hvis vi kunne lave noget visionært omkring det. Det ser jeg sådan set ikke som at være så umuligt. Mm. Godt, vi tager et spørgsmål hernede. Hej, mit navn er Katrine. Ja. Hej, jeg kommer fra Vold i Danmark. Tusind tak, fordi I har lavet et fantastisk arrangement i dag. Politikken var ude med en kritik af nogle influencers her for nylig. Men når vi snakker fremtid, tror jeg også, det er vigtigt, at vi snakker om den fremtid, der allerede er her, den næste generation. Så havde I mulighed for at diskutere lidt om, hvordan I ser, at I kan influere den næste generation til for eksempel at investere mere i grønne og innovative tiltag. For det tror jeg faktisk er noget, rigtig mange unge er interesseret i at gøre, men mangler måske redskaberne og mulighederne. Yes, var der et spørgsmål hernede også? Ja, det bliver et spørgsmål. Ja, måske mere en kommentar. Ja. Britta Thomsen, jeg har siddet 10 år i EU's energiudvalg og været med til at lave de store energilovgivninger. Og nu sidder jeg så i Ljubljana i EU's energiagenturs bestyrelse. Og min erfaring er, fuldstændig som Conny siger, det handler om at ændre holdninger, fordi vi har jo kunnet se sort på hvidt, at energieffektivitet sparer virkelig mange kroner rundt omkring, men det handler om kultur, og det handler om ideologi. Vi har en Putin, der sidder og opererer med den russiske mafia i Østeuropa. De har tre budskaber. Det ene er traditional family. Vi går imod homoseksuelle, og vi går imod utraditionelle familier, imod immigration, og ikke mindst imod økologi. Putin er imod økologi, og det er hans håndlanger også. Godt, Britta, hvis du har et spørgsmål, så er det nu. Ja, jeg vil bare sige, at det er meget vigtigt, at man er opmærksom på, at det her ikke bare handler om økonomi. Det handler også om politik. Det handler om, at Polen nu har en mulighed for at omstille til vedvarende energi, men vælger altså i stedet for atomkraft for at følge med på den her trend, der er antiøkologisk. Og så vil jeg lige sige til Claus, du træffede lige den portugisiske ambassadør. Portugal er ledende i Europa på bølgeenergi. De ligger også ud til Atlanterhavet, så måske derfor. Godt. Vi har simpelthen kun 3 minutter igen, så I skal simpelthen være ultrakort. I har et halvt minut hver, så I må svare på det, I synes, I har tid og mulighed for at svare på. Thomas, jamen, sidste ord. Jeg tænkte på det, som Katrine nævnte om den næste generation, og hvordan vi får dem bedre med og laver ting for dem. Altså, hvis der er nogen, jeg har fortrøstnings overfor og fuld overfor, så er det faktisk den næste generation. Altså, bare når jeg sidder rundt om vores eget middagsbord og taler med mine børn på 10 og 14 år, altså, så er de godt nok væsentligt mere orienteret omkring det her emne, end jeg var, da jeg var i deres alder. Så den store udfordring er bare, om vi når at få dem til fadet, inden at det rent faktisk er for sent. Og jeg tror også, at de virksomheder, som i virkeligheden også
beskæftiger sig med det her, producerer ting, der kan være med til at løse den her udfordring, eller producerer noget, hvor de gør det på en måde, hvor de er med til at løse den her udfordring. Det er også de virksomheder, som vil være bedst til at tiltrække de dygtigste unge mennesker i fremtiden. Tidligere må lige hoppe over på den næste, til Allan kort. Ja. Et budskab. Det virker som om, vi skal designe noget. Apropos det, der bliver sagt om yngre mennesker. Jeg tror, de kommer til at stille kravene til os. Det er ikke så meget os, der skal designe. De kommer og kræver, at vi er bæredygtige i alt, hvad vi laver, som Conny siger, og at vi gør det på en digital måde. Det er jeg ret sikker på. Så jeg tror ikke, jeg tror, den rolle, der vendt lidt om. Claus? Jamen, altså, jeg er også helt tryg ved, at det her det bliver et kæmpe konkurrenceparameter i fremtiden. Altså, det bliver en megatrend, der kommer til at drive, hvilken virksomhed, der får succes, og hvilken virksomhed, som ikke får succes. Og lige i forhold til, jeg er helt opmærksom på bølgeenergiprojektet nede i Portugal, der foregår også en lille smule op i Frederikshavn. Men jeg er også bare nødt til at sige, at der ligger ikke en hel masse af de her bølgeenergimaskiner ude ved siden af vores vindmøller ude i Vesterhavet. Og hvorfor ikke gør der så ikke det, når vi ved, vinden blæser først, og når vinden stopper med at blæse, så kommer bølgerne. Så hvis vi havde knækket den her kode her, og havde nogle produkter, der virkede, så kan jeg love jer for, at vi havde brugt de samme kabler til at få strømmen ind ude fra Nordsøen, også for bølgeenergimaskiner. Så der mangler vi altså stadigvæk et stykke vej. Sidste budskab, André. Altså, jeg har 2.000 medarbejdere fordelt over 5 EU-lande, og de er alle sammen lige under 30 år gamle, og det er jo svært at styre dem i forhold til deres innovation, og den lyst, de har til at gøre verden til et bæredygtigt sted. Og det er det, der interesserer dem. Jeg er meget, meget optimistisk på vegne af den der nye generation, og vores opgave bliver rent faktisk at udnytte det, vise dem frem, kan blive irriteret, når jeg ser en dansk TV-avis, og man så har 20 minutters indslag om et eller andet, meget, meget lokalt, og man ikke hører om de 8, eller 9 eller 10 fantastiske ting, der sker lige rundt omkring os, altså, hvor danskere er involveret. Vi skal blive bedre til at fortælle det der eksempel og få de unge med. Conny, du får det og så skal vi gøre det konkret og håndgribeligt og positive løsninger, så mennesker kan se sig selv som en del af. Og så er jeg, sorry guys, det er altså ikke nok at sige næste generation. Altså, der er lidt tid til det, dem, der kommer til at bestemme. Og tiden er knap her. Det er den for klimaet, men det er den også, at hvis Europa ikke tager denne her dagsorden ordentligt og systematisk, så er det nogle andre, der får jobsene, teknologien og udviklingen, og Kina står allerede og har sat sine strategiske mål, så vi er bagud på point. Det er de næste 5 år, det her slagsmål skal vindes. Jeg vil gerne sige tak til alle sammen. Ingen nævnt, ingen glemt, og jeg kan give dem et hånd.